Der er mange klare beviser for, at Sydslesvig var dansk område omkring år 800. Det fremgår af stednavnene i Sydslesvig som Le, Lykke, Balle, By, Ager, Ved, Skov osv., som går derimod ned mod Ejderen, men findes ikke syd for Ejderen. De har samme præg som navnene i det øvrige Danmark. For eksempel menes Anelsen Lev at stamme fra folkevandringstiden fra 400 til 500 efter Kristus. Der findes 4 runesten fra 900-tallet ved Hedeby, en runesten i Slesvig Domkirke fra omkring år 1050, og en runesten fra 800-tallet ved Hovslund Stationsby. Alt dette fortæller os, at olddansk var fælles for Sydslesvig og det øvrige Danmark. Området mellem Ejderen og Kongeåen i begyndelsen af 1200-tallet blev et hertugdømme, hvor der allerede var 3 talesprog. Sønderjysk var det mest udbredte talesprog, men i tidlig middelalder bosatte nordfrisisktalende tilflytter sig i sydvest, og plattysktalende tilflytter slog sig ned i området mellem Ejderen og Dannevirke. Plattysk blev hovedsageligt talt i byerne som sprog for handel og håndværk. Magtens sprog var delvis dansk og delvis latin i de første sønderjyske hertugers tid i 1200-tallet. Jyske lov og de tidlige stadsretter i Sønderjylland var skrevet på sønderjysk. I 1300-tallet blev plattysk tidens internationale sprog i Nordeuropa. Fra 1386 tog plattysk næsten helt over som magtens sprog. De gamle stadsretter, bylove og jyske lov blev oversat til plattysk. Efter 1400 brugte bystyrerne kun plattysk i dokumenter. Kun bønderne fortsatte med at bruge dansk i den nordlige del, men selv her var dansk på tilbagegang. I løbet af 1500-tallet og 1600-tallet blev plattysk erstattet af højtysk som skriftsprog i hele Nordtyskland. Mogens, tusind tak for, at du kom med mig på min kanal YouTube over de danske sports og historie i Sydslesvig. Ja, i 1600 talte og skrive høje tyske flere mennesker. Ja. I den sydlige del af Sydslesvig, som igen før, og Husum. Ja. For at skifte sådan i en skifte. Men det er jo ikke noget, der sker sådan på kort tid. Ja. Det er noget, der sådan sker over flere århundreder, hvor tysk, både nedertysk og højtysk, stille og roligt vandrer mod nord. Og hvor større kredse af befolkningen taler mere nedertysk, højtysk, end man har gjort før. Stadigvæk, hvis vi tager området inden midten af Sydslesvig, altså i landområderne, har hovedparten talt sønderjysk. Nogen har talt plattysk. Men folkesproget herinde har været enten sønderjysk eller plattysk. Tilsvarende i en by som Flensborg. Langt de fleste mennesker i Flensborg har talt nedertysk, i hvert fald når vi kommer op til 1700-1800-tallet, at man begyndte at have nedertysk som folkesprog. Og det er som sagt, altså højtysk er især i kirkelig regi, men også i administrationen, den offentlige eller den statslige administration, trængte højtysk også mere og mere ind derfra, i hvert fald fra 1500-1600-tallet og frem. Men jeg læste, at i reformation, reformationstiden, det danske sprog var stedet det kirkesprog. Ja, visse områder, ja. Ikke højtysk. Men højtysk kommer mere og mere ind og bliver kirkesproget i det nuværende Sydslesvig fra efter reformationen. Især sydpå. Ja, men også efterhånden, altså op til en grænse her ved Flensborg og ud til Nibøl der, med kirkesprog som tysk, men også med nogle gudstjenester på dansk. Altså i hvert fald i en by som Flensborg i 1800-tallet, gudstjenester på dansk og tysk. Ja. Det, som jeg læste, er indtil 1800-tallet, var de danske sprog forsvundet i den sydlige del. Fra 1830'erne, der i det område herude, i det der hedder Angel, det vil sige området sydøst for Flensborg, der siger vi normalt, at dansk er forsvundet siden en gang af 1830'erne, noget i den stil, 1830-40'erne stykkerne. Men stadigvæk inde i området herovre i den mere vestlige del af Sydslesvig, var det stadigvæk hovedsageligt sønderjysk, der blev talt på landet her, og så ude vestpå her, hovedsageligt frisisk. Og med Flensborg, dengang 1800-tallet, mange mennesker stadig talte dansk. Det var der altså, det var en blanding af dansk og tysk, sønderjysk og nedertysk.
Men Flensborg var kendetegnet ved at have ret tætte forbindelser til København især. Så det vil sige, at handelen, eller handelsborgerskabet i Flensborg i høj grad, i hvert fald i væsentligt højere grad end nogle af de andre købsteder, talte dansk, og også følte sig danske på en anden måde, end man har gjort i nogle af de andre byer. Men igen, altså det her med sproget, en bevægelse, hvor tysk og plattysk stille og roligt er blevet mere udbredt og gået mod nord igennem flere århundreder. Men stadigvæk, også ind i det 20. århundrede, er der større områder her, hvor man stadigvæk har talt sønderjysk. Det er Nordfris. Ja, Nordfrisland, ja. Talesprog og Nordfris, frises. I plattysk talesprog. Men her blander danske af lille tyske retsprog og stængerne. Lille tysk retsprog, men her de meste af befolkninger taler danske. Ja, nu ved jeg ikke lige, hvor gammelt kortet det er. Men ja, hvis så sådan vi går tilbage til, lad os sige 1700-tallet, så har det typisk været dansk, eller det vil sige, altså dialekten sønderjysk. Egentlig rigsdansk, som man hører det i København for eksempel, men hovedsageligt været dansk, hvis sådan vi går tilbage til 1700-tallet. Taler de meste af befolkninger dengang i begyndelsen af 1800-tallet sønderjysk. Ja, men også måske ikke hele tiden eller fuldstændigt, fordi der også har været en del, der har, også i området her, har talt plattysk. Og igen kan man sige, altså før midten af 1800-tallet har det ikke været et problem, eller i hvert fald ikke været et politisk problem, fordi der kunne man sagtens tale med hinanden. Uanset om man så har talt sønderjysk, plattysk, højtysk eller rigsdansk, der har man godt kunne finde ud af at samtale med hinanden. Ikke? Hvordan påvirkede begge Slesvig krig de danske sprog i dengang af Sydslesvig? Altså selve krigen, det er jo begrænset, hvad de har betydet, fordi det alligevel har været så kort. Altså der sker det efter den første slesvigske krig fra 1848 til 1851. Det lykkes jo så af forskellige grunde eller forskellige ting, der gør, at Danmark til sidst vinder krigen. Det er også vigtigt at have med, at den første slesvigske krig var reelt en borgerkrig, hvor befolkningen kæmpede mod hinanden. Men det vil sige, at Slesvig og Holsten bliver stadigvæk ved med at være en del af Danmark eller den danske helstat efter krigen, den første slesvigske krig. Da de danske myndigheder, de sætter hårdt ind med regler omkring sproget i Slesvig, og vil forsøge via at påtvinge børn i bestemte områder inde i området her i midten af Slesvig, at de skal have dansk som skolesprog. Og også som skolesprog? Og vil også have dansk til gudstjenester, for på den måde at tvinge befolkningen til at tale dansk. Men ikke med sygeprog? Nej, der går man ikke. Altså de her såkaldte sprogreskripter gælder egentlig kun området her i den nordlige del af Sydslesvig, og så hele Nordslesvig. Men det lykkes ikke særlig godt. Efter krigen i 1864, så kommer grænsen så til at blive flyttet langt mod nord her. Ikke? Fra preussisk side, preussisk-tysk side, går man så i gang med at indføre tysk som sproget i skolerne og i kirkerne. Og dermed med en meget hård sprogpolitik, og vil tvinge befolkningen til at tale tysk i både det nuværende Sønderland, altså Nordslesvig, og i Sydslesvig. Så der kan du sige, efter 1864 i årtierne derefter, der bliver der virkelig lagt massiv pres på, for at befolkningen skal tale tysk. Kan du fortælle mig lidt om folkeafstemningen i 1920 i forhold til de danske sprog? Ja, der er sådan, Danmark tabte krigen der i 1864. I årtierne derefter bliver hele området helt op til, langt op i det nuværende Danmark. Det bliver så til en del af Tyskland. Altså op til endnu længere op. Altså der kommer grænsen til at gå nogenlunde heroppe. Derfor fra Ribe over til Kolding. Men det betyder, at man går i gang med fra tysk side og tvinge befolkningen til at lære at tale tysk i skolerne. Det lykkes ikke alt for godt, men i 1920, efter afslutningen af 1. verdenskrig, som Tyskland har tabt, så får Danmark så af de europæiske stormagter, det vil sige, eller stormagten, det vil sige England, Frankrig, USA, tilkendt muligheden for at få gennemført folkeafstemninger på begge sider af den nuværende grænse. For med spørgsmålet, hvilket land vil du tilhøre? Vil du tilhøre Danmark eller Tyskland? Og der er det så sådan, at i området her nord for den nuværende grænse, var der overvældende dansk flertal. Og i området syd for den nuværende grænse var der et overvældende tysk flertal ved de her folkeafstemninger. Men det betyder, at grænsen i 1920 efter de her folkeafstemninger bliver flyttet herop fra og så ned til, hvor den forløber i dag. Lige nord om Flensborg
og lige syd om Tønder ude vestpå. At det er så det, der sker i 1920. Ja, i Flensborg, i begyndelsen af 1900-tallet, selvom i Flensborg, var der kun 8% af befolkningen, der talte dansk. Kun 8%. Jeg skal ikke kunne sige, om det er 8%. Det er ikke usandsynligt. Altså, det er ret sandsynligt, at der ikke har været flere end 8%, der har talt dansk eller sønderjysk i Flensborg i 1920. Men ved afstemningen var det cirka 25%, der stemte for at ville have været til Danmark i 1920 i Flensborg. Og det er så et udtryk for, at det med at tale dansk eller tysk ikke nødvendigvis betyder, at selvom du taler dansk, så er du dansksindet, eller hvis du taler tysk, så er du tysksindet. Altså, du har i Flensborg haft nogle mennesker, ret mange mennesker, der har talt tysk, men alligevel har følt sig som danske. Er det muligt, at nogen, som taler dansk, men stemmer for tysk, ja, ikke for dansk? Ja, ikke så meget i Flensborg, men mere herude i den, vest for Flensborg. I større områder herude var der stadigvæk mennesker, der egentlig talte sønderjysk i 1920, men som stemte tysk. Ja, stemmer. Tilsvarende, bare modsat fortegn. Altså i Flensborg var der mange, der talte tysk, men stemte dansk. Grænsen, eller det med sprog og nationalt tilhør, hænger ikke sammen. De er ikke fuldstændig overlappende i hvert fald. Okay. Den tyske kapitulation efter 2. verdenskrig, var det med til at styre og fremme de danske sprog? Ja, nej, altså man kan sige, efter 1920, da det danske mindretal i Sydslesvig bliver meget aktiv med skoler, med forskellige foreninger. Så det vil sige, at dem, der tilhører mindretal der i mellemkrigstiden, lærer at tale dansk og bliver gode til at tale dansk. Efter 2. verdenskrigs afslutning, den tyske kapitulation i 45, der sker der et meget voldsomt boom i opbakning til det danske mindretal. Altså der var cirka lige knap 3.000 organiserede medlemmer af de danske foreninger i 1939. Og fra krigens afslutning og frem til 47-48, der sker en voldsom udvikling, sådan at der i 47-48 var 70-75.000, der bakker op omkring det danske mindretal. Så det betyder, at det danske mindretal i 47-48 var cirka 25 gange større, end det havde været før krigen. Og der er mange af de her mennesker, som så bliver en del af det danske mindretal, der går i gang med at lære dansk. Og det er sådan har det egentlig været siden. Altså der er mange af de her mennesker, der kommer til det danske mindretal der efter krigen, som stille og roligt forlader det danske mindretal igen op igennem 1950'erne og 60'erne. Men der er også mange af dem, der holder ved. Og i dag er der så mange nu i Sydslesvig, der taler dansk og også taler perfekt dansk, skriver dansk osv., som der aldrig har været før. Er det sandt, at de meste af de danske mindretalsorganisationerne i Sydslesvig var oprettet før afstemning? De danske foreninger, næsten alle sammen af dem, der er et par enkelte undtagelser, men hovedparten af dem er oprettet lige efter afstemningerne i 1920. Det vil sige Dansk Skoleforening for Sydslesvig, det vil sige Sydslesvig Forening, det der dengang hed den Slesvigske Forening, ungdomsforeningerne, blev alle sammen oprettet i perioden de første år efter 1920 og grænseflytningen i 1920. Men det er så stort set de samme foreninger, der er der efter den tyske kapitulation i 45. Og efter kapitulation? Ja, så det vil sige, der har man egentlig de foreninger, der man kan bygge videre på efter krigens afslutning. Der sker lidt nogle forandringer. Sydslesvigske Vælgerforening, altså mindretallets parti, kommer til som ny forening efter krigens afslutning. Men ellers hovedsageligt så bygger man bare egentlig videre på det, der er der i forvejen. For procentdelen af de dansktalende befolkninger i Sydslesvig er mindre. Selvom efter oprettelse af mange danske mindretalsorganisationer. Det er lidt vanskeligt at forklare, fordi mange, der tilhører mindretallet nu, og har gjort det så igennem de sidste 50 år, eller 60 år, 70 år, taler tysk hjemme. Men lærer at tale dansk via skolerne, sådan at de er dygtige både til tysk og til dansk. Og mange af dem, der så har været igennem de danske skoler, vælger, hvis sådan de bliver studenter op fra Duborgskolen her, eller nede fra Møllerskolen nede i Slesvig, efterfølgende at tage til Danmark for at videreuddanne sig. Så det vil sige, at der er så mange nu, som der ikke har været før, der taler et perfekt dansk, fordi de har været igennem mindretallets skolesystem, og som så, altså også en stor del af dem, vælger efterfølgende at tage til Danmark for at
og videreuddanne sig. Altså det her med tysk som hjemmesprog, altså det man taler i hjemmet, sådan har det egentlig altid været, i hvert fald de sidste 100 år, og hvor det danske i højere grad er noget tillært, og noget, der bliver brugt i foreningerne, i organisationerne. Men for langt de fleste sydslesvigere er det ikke noget problem. Det kører helt automatisk, hvornår man taler tysk, hvornår man taler dansk, og hvem man taler tysk og dansk med. Også her, altså nogle af mine kolleger, der kommer fra Sydslesvig, er opvokset i Sydslesvig, når de taler sammen, de skifter frem og tilbage hele tiden, mellem at tale tysk med hinanden, tale dansk med hinanden. Altså, det er ret fascinerende at høre. Og sådan fuldstændig uproblematisk, altså. Og tilsvarende med børnene i skolen, ikke? Hovedparten af dem, når det sådan der frikvarter, taler tysk med hinanden. Men lige så snart de sidder inde i klasseværelset igen, så er det på dansk. Hvad tænker du på fremtiden af det danske sprog i Sydslesvig? Fra et historisk synspunkt. Hvis det sådan, man bliver ved med, og de danske foreninger, herunder især de danske skoler, eller danske mindretalsskoler rettere ikke, hvis de stadigvæk er eftertragtet, også for den tysk del af befolkningen, og sende deres børn i dansk skole, jamen så ser jeg egentlig en lys fremtid for det. Men det er også under forudsætning af, at der stadigvæk vil være penge, der bliver sendt både fra Danmark til danske mindretal, men også fra Slesvig-Holsten, altså myndighederne i Slesvig-Holsten, der også er med til at sende bidrag til det. Hvis det er sådan, at der stadigvæk kommer penge til det, så tror jeg, at der er en god fremtid også for, at der stadigvæk vil være mange, der taler dansk i Sydslesvig. Du kan også tage, at hvis du går ned i Flensborg by, mange forretninger, hvis du kommer ind og taler dansk, så taler du dansk med dig. Fordi en stor del af salget i forretningerne i Flensborg, det er til danske kunder. Men når du for eksempel drar til Husum, til Slesvig by, der er ikke mange mennesker, som taler dansk. Jo, altså det er der. Altså, der er mange, der stadigvæk har været igennem de danske skoler og børnehaver osv., og som dermed både kan tale dansk og forstå dansk. Men der er også mange, når sådan de så er blevet færdige i skolen, kommer ud og får sig et arbejde, et job på en tysk virksomhed eller noget, jamen så er det klart, så er det ikke så tit, der egentlig bliver talt dansk. Men der er dog stadigvæk mange velfungerende danske foreninger, også både i Husum og i Slesvig, i Førde, rundt omkring i Sydslesvig, der gør, at de her dansksindede her, de stadigvæk mødes, og når sådan de mødes, så er det hovedsageligt på dansk, det foregår. Men det er klart, eller det er rigtigt, hvad du siger, ikke? Dansk, det er mest udbredt, og har altid været mest udbredt i Flensborg, i højere grad end... Meget, meget højere grad. Ja, i hvert fald i noget højere grad, ja. Men også, altså, og det er så lidt tilbage til det, vi talte om, der lige efter afstemningerne i 1920. Altså, du har stadigvæk mange mennesker, der tilhører mindretallet, som ikke nødvendigvis taler særligt tit dansk, men alligevel føler sig danske. Føler sig som tilknyttet Danmark. Danskerhed, Det er knap svært at forklare eller fortælle, også hvis det sådan, der kommer en gruppe op fra Danmark, et eller andet sted fra i Danmark. Men jeg tror, at dansk uden det danske sprog, ikke dansk. Nej, det er vigtigt for mindretal. Det er det også for Danmark, men det er vigtigt for mindretal at have deres eget sprog også. Som mennesker, der flytter fra Danmark til Amerika for lang tid siden. Men ens taler dansk der, kan man føle sig dansk uden at ikke tale dansk? Det er et godt spørgsmål. Jeg er ikke ekspert på det, men jeg ved, at der er nogle større grupper i USA, hvor der er kommet mange danske udvandrere, der er slået sig ned der. Og nu er det jo efterhånden mere end 100 år siden, at de er taget dertil. Der er ikke rigtig nogen af dem, mig bekendt, der taler dansk, men der er stadigvæk en oplevelse af, at det er en dansk by eller et dansk sted med nogle danske traditioner. Og så når det sådan, når du så for en som mig, når jeg ser det i tv, så kan jeg godt tænke på, hold da op, hvad er det for en danskhed, de tilhører, når de bor et eller andet sted i Midtvesten i USA. I årtierne omkring 1900 også været en hel del fra Danmark, der udvandret til Argentina. Og i Argentina har de, mig bekendt, levet ret isoleret som dansk gruppe. Og har gjort det i flere generationer. Jeg så på fjernsyn. Men der kan man sige, der synes de vel lidt noget andet, fordi de ligger så tæt på Danmark, og der er så mange kontakter hen over den dansk-tyske grænse. Altså mange, der som sagt tager til Danmark for at uddanne sig. Der er mange, der bliver i Danmark og arbejder. Der er også mange, der bor i Sydslesvig og arbejder i Danmark. Og det med pendler frem og tilbage hver dag. Og så er der så mange, der jo også har venner og familie og et netværk i Danmark af mennesker, de mødes med. Så på den måde er det anderledes i Sydslesvig i forhold til dem, der så er flyttet til eller emigreret til Australien, USA, Argentina eller hvor den nu er taget hen. Tusind tak. Det var så lidt. Mogens. Jeg håber, du kan bruge det til noget.